Hej Kai. Nu skal vi se her. Jeg tror vi har at gøre med et Mac slash PC issue eller sådan noget. Fordi nu skriver jeg på skærmen, køber og udskriver eller reserverer billetter, klik her, punktum. Så markerer jeg teksten, laver et link. Her skriver jeg http www.enkelbillet.dk. Jeg beder om at åbne i et nyt vindue. Ja. Siger yes. Nu er den blå og med en streg under. Jeg siger gem. Jeg går ind på vores hjemmeside, jeg genindlæser, og jeg sørger lige for, at det er den rigtige sådan. Og nu har jeg hverken blå eller streg, og jeg klikker på linket, og så gør den noget forkert. Den laver en adresse op i browserens adressefelt, som ikke skal være der. Og jeg ved ikke lige, hvad vi skal gøre ved det, men nu har du set, hvad der sker, og hvis jeg gør en fejl, så må du meget gerne fortælle mig, hvad det er, jeg laver.